Så er vi klar. Stedet. Moldau Speedway Arena. Dagen. Onsdag. Den 22. august. Metal Speedway League. Gæsterne. Holstebro Elite. Og hjemmeholdet Holsted Tigers. Her gik starten på heat nummer 1. Der har vi rød Nicky Petersen. Vi har i blå Rasmus Jensen. Hvid Kenneth Bjerre. Og gul Emil Pørtner. Og det kan næppe komme som nogen overraskelse for nogen, at de to Holsted Tigers kører, Nicky Petersen og Rasmus Jensen, har lagt sig i front i en såkaldt 5-1'er position. Og som det kunne ses på Nicky Petersen, så kigger han bagud for at sikre sig, at Rasmus Jensen nu også er med. Og jo, det var Rasmus Jensen. Så du kan roligt bare fyre den af, Nicky. Rasmus, han skal nok følge med, om ikke andet så i slipstrømmen. Derimod ser det lidt sort ud for de to Holstebro elitekører, Kenneth Bjerre og Emil Pørtner. De må desværre ligge på henholdsvis 3. og 4. pladsen, og det er naturligvis surt, fordi det giver kun 1 point for 3. pladsen, mens 4. pladsen ikke giver noget. Sikker 5-1 sejr til Holsted. Heat nummer 2. Der har vi rød Nikolaj Klint, blå Sam Jensen, hvid Jonas B. Andersen og gul Bjarne Petersen. Og ja, man skulle jo næsten tro, det er jo ligesom i et kortspil med S'er, fordi nu er det lige pludselig de to Holstebro elitekører, der har indtaget førstepladsen, og det vil sige, de sidder altså faktisk med en rigtig god hånd. De har i hvert fald et par S'er i ærmerne. Om Holsted Tiger så bryder sig om det, ja, det bliver så et spørgsmål, men med det kendskab, vi har til både Bjarne Petersen og Jonas B. Andersen, der tror jeg ikke på, at de bare lige slipper de her S'er. De har virkelig fået fat i en god placering her på banen, og de ligger jo placeret godt, således at de kan gøre sig dejligt brede, og derved forhindre en overhaling. Og det er jo et af hemmelighederne ved sådan en 5-1'er, som der er i gang her. Det er nemlig at forhindre, at de bagved kørende kan forberede og gennemføre en overhaling. Og det lykkedes jo til fuldkommenhed. Sikker heatsejr til de to Holstebro elitekører. Stillingen er nu 6-6. Heat nummer 3. Rød Rasmus Jensen. Blå Jonas Jeppesen. Hvid Kasper Lykke Nielsen. Gul Emil Pørtner. Og ja, jeg må sige, at kortene de bliver jo skiftet noget omkring her. I det her heat, der er det lige pludselig igen de to Holsted Tigers kører, der ligger i front i en 5-1'er, og jeg må til deres ro sige, de ligger utrolig godt placeret, og de ser også ud til virkelig at have taget al den ildbo med sig, som der er nødvendigt for at gennemføre det, de har i gang i, nemlig en 5-1'er. Og jeg siger jo bare, som jeg har sagt før, jamen hvorfor overhovedet have et heatskema? Hver anden gang, så er det en 5-1'er, skiftevis,
henholdsvis Holsted Tigers og Holstebro Elite. Det er da nemt. Men jeg tror ikke rigtig på, at det vil gå, fordi det kunne jo godt være, at det var et par stykker, der ville protestere og sige, nej, nej, må vi lige have lov. Men det går altså rigtig godt for de her to Holstebro Tigers kører. De slap i hvert fald over målstregen med 5-1 i forhold til Holstebro Elite. Heat nummer 4. Der har vi i rød Nikolaj Klint. Vi har i blå Nicky Petersen. Vi har i hvid Bjarne Petersen. Og i gul Kenneth Bjerg. Og ja, der var ikke rigtig nogen, der ligesom havde fået fordelt kortene. Men i hvert fald, Nicky Petersen, han har sagt, førstepladsen, den er min. Så kan Jettesen slås om stumperne. Fordi han har fået gjort et eller andet. Jeg kan nok vide, hvor mange hestekræfter så en motor, som den Nicky Petersen kører med, den har. Jeg ved det faktisk ikke. Men det er rent faktisk et spørgsmål, der virkelig interesserer mig. Fordi der er nødt til at være tale om, at den yder utrolig mange heste, til trods for, den kun har 500 kubikcentimeter. Men som sagt, jeg kender ikke svaret. But whatever, det er Nicky Petersen, der er ligeglad med, hvor mange heste den udvikler, fordi det, det handler om for ham, det er bare, at der er omdrejninger nok, og så han kan få en førsteplads. Om den så har det ene eller det andet, eller det tredje antal hestekraft, det tror jeg ikke, han går så meget op i. Bare den kører stærk. Og det blev jo en sikker hitsejr her til Nicky Petersen i heat nummer 4. Anden plads, Bjarne Petersen, Holstebro Elite. Tredje plads, Kenneth Bjerre. Og fjerde plads, Nikolaj Klint. Heat nummer 5. Der har vi i rød Sam Jensen. Vi har i blå Rasmus Jensen. Vi har i hvid Emil Grøndal. Og gul Jonas B. Andersen. Og der sker det, at blå Rasmus Jensen udgår af grunde, som jeg ikke kender. Men never mind. Hvid Emil Grøndal og gul Jonas B. Andersen, de har lagt sig i en 5-1'er. Og ja, det svar, det kender man jo resultat af. Det giver 5 point til Holstebro Elite. Forudsat naturligvis, at de kommer i mål. Men jeg skulle tage meget fejl. De er jo et par gode kører begge to. Og så har de jo altså den ekstreme fordel, at de er jo alene imod stakkels i rød Sam Jensen, der må tage kampen op imod de der to barske Holstebro Elite-kører. Og det er jo lidt af en opgave, så jeg tror, at desværre, at resultatet kunne blive af heat nummer 5, at det blev en 5-1'er til Holstebro Elite. Lige nøjagtigt, sådan gik det. Så er stillingen 15-15. Heat nummer 6. Der har vi i rød Jonas Jeppesen. Vi har i blå Nikolaj Klint. Hvid Kasper Lykke Nielsen og gul Bjarne Petersen. Og det er jo også et af de her heat, hvor der er lidt spredt fægtning. I øjeblikket, der ligger gul Bjarne Petersen på førstepladsen, men så kommer Nikolaj Klint som skudt ud af en kanon. Ah, han er ikke helt kommet forbi Bjarne Petersen endnu, men jeg er helt overbevist om, at det er det, som Nikolaj Klint, han pynser på. Og Bjarne Petersen, han skal i hvert fald ikke lukke døren ret meget op, før så smutter Nikolaj Klint forbi. Ej, prøv lige at se. Det er en fantastisk kamp, de to har gang i. Men indtil videre, der afviser Bjarne Petersen på bedste vis Nikolaj Klint. Men jeg kunne godt have min tvivl, om det bliver ved med at gå godt. Og se så der, der driftede Bjarne Petersen et godt stykke ud i banen. Og det udnyttede Nikolaj Klint omgående til at bringes på førstepladsen. Og der vi får Nikolaj Klint altså en hissejr ud af det på vegne af Holsted Tigers. Førsteplads Nikolaj Klint, andenplads Bjarne Petersen, tredjeplads Jonas Jeppesen og fjerdeplads Kasper Lykke Nielsen. Så er vi klar til heat nummer 7. Der har vi i rød Sam Jensen. Vi har i blå Nicky Petersen, i hvid Kenneth Bjerre og i gul Jonas B. Andersen. Der sker det, at Kenneth Bjerre han udgår af heatet af grunde, som jeg ikke kender. Men vi kender jo resultatet næsten på forhånd. Nicky Petersen i front, anden plads Jonas B. Andersen i gul og tredje plads Sam Jensen i rød. Som sagt, Kenneth Bjerre han er stadigvæk med her, men jeg kender ikke årsagen til, at han udgår af heatet. Og det er naturligvis et handicap for Holstebro Elite i det, Kenneth Bjerre så ikke er med til og kan hente nogle point for Holstebro. Nicky Petersen, han ligger uanfægtet på førstepladsen. Og det,
tror jeg ikke, der er nogen, der kan fratage ham muligheden for at fortsætte med at gøre, indtil han kører målstregen. Og det er jo lige nøjagtigt det, der skete. Anden plads, Jonas B. Andersen, og tredje plads, Sam Jensen. Og stillingen er nu 23-19. Hit nummer 8. Der har vi i rød Rasmus Jensen. Vi har i blå Nikolaj Klint, i hvid Emil Pørtner og i gul Bjarne Petersen. Og der er det i blå Nikolaj Klint, der har indtaget førstepladsen. Og han kører jo så i selskab med Rasmus Jensen i rød. Men det blev altså forpurt. De var altså på vej til at bygge en rigtig fin 5-1'er op. Men det var der lige en hvid Emil Pørtner, der satte en stor kæp ind overfor. Han lagde sig nemlig lige op på andenpladsen, og derved smadrede han faktisk Holsted Tigers mulighed for at lave den her 5-1'er. Men Nikolaj Klint, han ligger på en førsteplads, andenpladsen er Rasmus Jensen, og tredjeplads Emil Pørtner, og fjerdeplads Bjarne Petersen. For det lykkedes faktisk for Rasmus Jensen at komme tilbage i kampen, og på den måde så fik Holstebro Tigers, eller Sludderborg Holsted Tigers, faktisk en 5-1'er ud af hit nummer 8. Det må jo siges at være noget af en bedrift, og på den måde så blev stillingen 28-20. Hit nummer 9. Der har vi i rød Sam Jensen. Vi har i blå Jonas Jeppesen, hvid Jonas B. Andersen og gul Emil Grøndal. Og så gik starten her, og der ser det ud til, at det er rød Sam Jensen, der er kommet bedst fra start. Og så ligger i hvid. Ah, der er en vældig tvikkamp i øjeblikket. Der er faktisk udtægt til en 5-1'er, men det fik Jonas B. Andersen i hvid forpurt, i det han kom op imellem og smadrede faktisk den der 5-1'er til stumper og stykker. Men det er stadigvæk Sam Jensen, der ligger på førstepladsen, og så ligger i hvid Jonas B. Andersen på andenpladsen, tredjeplads Jonas Jeppesen og fjerdeplads Emil Grøndal. Så det er jo det, man populært så kalder for en gang blandede bolcher. Men isejeren, den går i hvert fald til Sam Jensen, hvis han formår at holde den placering, han har i øjeblikket. Han har fået slået et ordentligt hul ned til Jonas B. Andersen, så jeg tvivler meget på, at der er nogen, der kan fratage Sam Jensen den her stensikre førsteplads. Andenpladsen, det bliver Jonas B. Andersen, og tredjepladsen Jonas Jeppesen, og fjerdeplads Emil Grøndal. Og så bliver stillingen 32-22. Så har vi hit nummer 10. Og der kører Kenneth Bjerre i hvid. Normalt skulle han have kørt i hvid hjelm, men han kører som joker. Og årsagen til, at han kører som joker, det er fordi, at der er nu 10 points forskel imellem Holsted Tigers og Holstebro Elite. Og så må man altså indsætte en joker en gang. Og det betyder, at hvis det lykkes Kenneth Bjerre at komme i mål, som for eksempel sikker vinder af heatet, så får han ikke kun 3 point, men så får han 6. Og havde det nu lykkes for de to Holstebro Elite-kører at lave samtidig en 5-1'er, så havde sådan en heatsejr, takket være det forhold, at Kenneth Bjerre kører med sort hjelm, det vil sige, at han får 3 point på førstepladsen, plus 3 ekstra, og havde hans makker så også kommet ind på andenpladsen, så havde det givet 2, det vil sige, sammenlagt på sådan en 5-1'er med en jokerstatus, havde givet 8 point, og det er jo noget, der batter noget. Men desværre, sådan gik det ikke. Altså, Kenneth Bjerre, han kom ind på en sikker førsteplads. Han får 6 point. Andenplads, rød Jonas Jeppesen, han får de 2 point. Og så kommer Sam Jensen ind i blå på tredjepladsen, han får 1 point. Og så får Bjarne Petersen i gul på fjerdepladsen ikke noget. Det er jo således hit nummer 10. Og så sker der desværre det, der ikke må ske, at vores kamera, det strækkede. Vi har derfor ikke fået optaget hit nummer 11, og jeg kan ikke give nogen som helst begrundelse for det, og jeg beklager det på det dybeste. Men jeg står altså med, tro det eller det være, en stykke net over kameraet for at beskytte det imod støv. Og det net spiller altså desværre nogle gange mig et pus, og det er en af grundene til, at der kan ske det, at jeg tror, at jeg får trykket på startknappen, og det får jeg desværre i virkeligheden ikke, fordi der er kommet det her nylon imellem. Og det er årsagen til, at heat nummer 11 ikke blev optaget. Det beklager jeg virkelig. Men det blev altså
En sikker hitsejr i hit nummer 11 til Nicky Petersen, og anden plads Jonas B. Andersen, og tredje plads Rasmus Jensen, og fjerde plads Kenneth Bjerre. Hit nummer 12, der har vi rød Nicky Petersen igen, blå Nikolaj Klint, hvid Bjarne Petersen og gul Kenneth Bjerre. Og der har Nicky Petersen og Nikolaj Klint lagt sig i en 5-1'er, og således er stillingen blevet 44-31 efter hit nummer 12. Og så har vi her hit nummer 13. Der har vi i rød Jonas Jeppesen, i blå Rasmus Jensen, hvid Emil Pørtner og gul Bjarne Petersen. Og der er det blå Rasmus Jensen, der er sluppet bedst for start. Og så ligger i gul Bjarne Petersen på anden pladsen. Og tredje pladsen i rød Jonas Jeppesen, og fjerde pladsen i hvid Emil Pørtner. Men det er Rasmus Jensen, der her i blå ligger på en sikker førsteplads. Og den tror jeg ikke, der er sandsynlighed for, at der bliver lavet om på den position. Og derfor kan Rasmus Jensen om et øjeblik køre i mål som sikker vinder af hit nummer 13. Anden plads Bjarne Petersen, tredje plads Jonas Jeppesen og fjerde plads Emil Pørtner. Og så har vi det sidste hit, hit nummer 14. Der har vi i rød Nicky Petersen. Vi har i blå Nikolaj Klint, i hvid Jonas B. Andersen og i gul Kenneth Bjerre. Og så har vi kørende holdende line op her nede ved startsnoren. Og så går starten her til hit nummer 14. Og igen har Nicky Petersen fundet flyvegearet og har derved bragt sig i front. Der er dog en vældig trafik. Hvid Jonas B. Andersen, han forsøger at få kontakt, men det er altså en opgave, der er utrolig svær at løse. Og det er stadigvæk Nicky Petersen på en sikker førsteplads. Og så rykker i hvid Jonas B. Andersen stadigvæk i et forsøg på at komme i kontakt. På samme måde med Kenneth Bjerre, han forsøger også, mens Nikolaj Klint, han ligger på fjerdepladsen. Men Nicky Petersen, han er over alle bjerge. Dog er det et af den slags heat, der rent pointmæssigt ikke laver de store ændringer i det. Nicky Petersens førsteplads giver 3 point. Og hvis det lykkes de to Holstebro elitekører at komme i mål på anden og tredje pladsen, så får de også det samme 3 point. Det vil sige, at stillingen den bliver så A3. Og derved blev slutstillingen 51-36. Det var stillingen. Og så er der lige her lidt efterklip. Og det var som sagt afslutningen på Metal Speedway League-massen på Moldau Speedway Arena onsdag den 22. august 2018. Tak fordi du kigger med på vores film, og have i øvrigt en rigtig god dag. Hej hej! Det skal have